hej fans, eller hvad man nu kan kalde jer. Jeg har vi har lavet en ny YouTube. Den hedder The Valley Show 3. Ja. Og vi vil godt have, at I tjekker det ud, men der er ikke rigtig kommet nogen videoer op endnu, men det skal der nok komme snart. Jaha. Ja. Okay. Og vi håber, vi kommer til at lave nogle gode videoer ud af det. Jo. Ja, okay. I kan stille os udfordringer, eller... Hvad laver du egentlig? Det ved jeg ikke. Ja, I kan stille os udfordringer, eller skrive ind til os, eller bare skrive sange i det hele taget, eller bare musik, eller et eller andet. Så kan det være, at vi tager det op. Vi tager det op, hvis det er godt. Ja. Hvis I laver noget godt, så kommer det ikke op. Måske. Måske. Vi har ikke rigtig noget at sige det her, det var bare kort, ikke? Ja. Så ja. Hej!